Ja. Ja, jeg synes virkelig, det er tight. Det er nogle meget lange arme. Så er de klædses panden, jeg tror jeg sveder lige over. Det vil godt være, at Rikke skulle svare der, fordi så er der nogen, der tror, der er nogen bag ved mig. Godt. Kære familie og venner. Jeg er ovenud lykkelig for at se de fleste af jer her i aften. Især jer, Klaas og Rikke, mine elskede venner. Jeg har glædet mig som et lille barn til i aften. Eller jeg har i hvert fald glædet mig rigtig, rigtig meget til gaverne. Man er jo åbenbart nødt til at holde en ordentlig fest for at få en masse gaver. Og apropos gaver, tusind tak for alle dem, selvom jeg må indrømme, at jeg ærligt talt er en smule skuffet over, at jeg ikke fik hverken en diva-kop, porcelænspingeser eller 80 nye tidskone-klods. Yes, om dem har jeg. Okay. Selvom jeg er blevet 40, er det jo og det er jo egentlig ret gammel, faktisk helt præcis 480 måneder gammel, eller 14.400 dage, eller 1600 timer, eller 20.736.000 minutter, eller 1.264.160.000 sekunder gammel, så føler jeg mig stadig ret ung og temmelig hot. Jeg har stadig en utrolig stærk seksuel drift. Ej. Og det tager jeg lige op. Kom igen, Jeg har stadig en utrolig stærk sensuel drift. Og som I ved, har jeg jo været meget alene, når Morten er ude at rejse. Men I skal ikke have ondt af mig, for jeg har ikke kedet mig. Og jeg har skrevet en lille sang, som jeg håber, I vil synge sammen med mig. Sang, parentes. Bare til sangen ude på. Kan vi lige få lidt luft? Jeg er temmelig hot. Hvad laver du derovre? Jeg kan mærke dine... Gud, det her er tryllefisk! Hvad skal jeg synge? Nu bevæger mig, Klaas, bare så du ved. Jeg skal altså lige have mit hår væk. Jeg er så glad for min dildo. Jeg kan ikke lade mig hurtigt langt omkring. Og fordi min dildo er så let som ingenting. Min dildo larmer ikke og bruger noget benzin. Og det er jo en fordel, og det er den er min. Jeg er så glad for min dildo, den kilder dejligt overalt. Og det er fordi, at min dildo, den er så let som ingenting. Og når min fisse bløder, og røden var på plads. Og når den så er omme, igen jeg giver det gas. Jeg er så glad for min dildo, det gør mig hurtigt rundt omkring. Og det er fordi, at min dildo, det går så let som ingenting. Og så tryllefisen, Klaas. Kom så. Det er jo rent happy holiday.